Og jeg vil gerne byde velkommen til Mads Lindholm, som er erhvervspsykolog. Og jeg vil egentlig bare give ordet videre til dig, Mads, så kan du måske give en grundigere introduktion af dig selv, og hvad dit oplæg skal handle om. Så ordet er egentlig dit herfra, Mads. Tak skal du have, Mikkel, og hej til jer alle sammen. Mikkel, vil du lige bekræfte, at der er lyd på mig, så jeg er sikker på, at jeg kan høres? Du Der er lyd nikker. på dig. Det er godt, det er godt. Det har været spændende at deltage i konferencen så langt, og det er jo svært ikke at blive andet end begejstret over de mange gode tiltag og initiativer, som er opstået omkring det her tema. Da jeg blev spurgt om at deltage til konferencen i dag, så slog det mig, at der er sådan et par oplevelser den senere tid, som egentlig har betydet lidt for min forståelse af rummet den sidste tid, som er det, som jeg skal fortælle noget om nu, altså de gode fysiske omgivelser, eller de rigtige fysiske omgivelser, som det er blevet kaldt. Jeg har en god ven, som var indlagt på sygehuset tilbage i december, før coronaen, så man kunne stadig komme på besøg. Og mens jeg sidder derinde ved hans seng, der ligger der en anden ved siden af, og jeg kan høre, at personalet har en samtale med ham, som handler om hans liv og hans tanker om døden osv. Det var ikke en afdeling, hvor man nødvendigvis havde en forestilling om, at man ikke skulle komme levende derfra. Næste morgen så vågner min ven, og sidemanden er væk. Så han spørger selvfølgelig sygeplejersken, hvor er min sidemand henne? Jamen han er død i nattens løb, får han at vide. Og jeg tænker, at oplevelsen der siger noget om vores forståelse, både af den sidste tid, men også at hvis vi skal skabe omgivelser, som er trygge og som er rummende for den sidste tid, så skal vi tænke i en udvidet forståelse af, hvem det omhandler og hvad det er for nogle omgivelser, vi skal arbejde med. Min baggrund er, at jeg er psykolog og har beskæftiget mig en hel del med de fysiske omgivelser. Jeg har skrevet en PhD inden for det felt, som hedder arkitekturpsykologi, og det vil sige, at noget af det, som jeg er optaget af, det er, hvordan de fysiske omgivelser spiller ind på den måde, som vi er sammen på som mennesker, den måde, vi har det på som mennesker, og den måde, som vi, kan man sige, trives og omgås hinanden på som mennesker. Og jeg vil prøve at vende over mod min præsentation her, hvor at det, jeg kunne tænke mig at fortælle lidt om, handler om de fysiske rammer under den sidste tid. Og jeg vil egentlig godt starte med et citat her fra Karl Ove Knausgård, som nogle af jer givetvis kender, som har skrevet det her storværk, der hedder Min Kamp. Og i det første bind, der fortæller han nogle oplevelser, der knytter sig til sin fars død. Og det er et bind, som absolut er læseværdigt, hvis man beskæftiger sig med det her felt. Han beskriver noget om det, som man kunne kalde for dødens arkitektur, som måske fint illustrerer noget om, hvorfor at de omgivelser, vi har til døden og den døende, ser ud, som de gør. Han skriver lige så påfaldende som, at alle lig skjules, er det faktum, at de altid fragtes ned på niveau med jorden så hurtigt som muligt. Det er nærmest utænkeligt, at et hospital skulle anlægge obduktionsstuer og ligrum i bygningens øverste etager. De døde opbevarer man så tæt på jorden som muligt, og det samme princip kan overføres til de byråkrater, der håndterer dem. Et forsikringsselskab kan godt have kontor på 8. etage, men ikke en bedemand. Tanken om at fragte de døde opad i bygningen virker faktisk naturstridig. Og citatet her siger måske noget om den opfattelse, som ligger også kulturhistorisk i vores forståelse af døden, og dermed også af de fysiske omgivelser, som knytter sig til døden. Et andet klogt menneske, nemlig Winston Churchill, har på et tidspunkt sagt, at vi former vores bygninger, og dernæst så former de os. Og med det citat ligger der selvfølgelig også, at den måde, som vi former vores bygninger på, opstår af vores tankesæt, af den måde, som vi forstår os selv og hinanden på, den måde, som vi kan se begivenheder og begreber på. Det vil sige, at den måde, som vi former rum, der knytter sig til den sidste tid og til døden, handler også i høj grad om vores forståelse af døden, vores tilgang til døden, og måske lige så meget vores nogle gange berøringsangst over for døden og den sidste tid. Hvis man skal prøve at sætte nogle flere ord på det at rumme den sidste tid, som det jo egentlig handler om det her, så kan man overveje, hvornår den sidste tid starter og hvornår den slutter. Man kan overveje, hvor mange den inkluderer. Den inkluderer selvfølgelig den døende selv, men også de pårørende, også personalet og også de omgivelser, der er omkring. Vi har i nogle årtier haft en tradition om at tale om det gode liv, og det der måske er opstået særligt efter, at hospicebevægelsen har fået fremdrift, er, at vi også er begyndt at tale om den gode død. En forestilling om, at døden ikke bare er et fænomen, der sker, men at det faktisk gerne skal ske på en god måde, på en værdig måde, på en etisk ordentlig måde.
Og vi har tidligere i dag hørt noget om hospice i nogle meget spændende oplæg. Og på den ene side kan man jo sige, at hospice det er en praksis. Det er noget, som socialt og psykologisk behandlingsmæssigt finder sted ud fra et holistisk perspektiv. Men som vi også fik en smagsprøve på i det tidligere indlæg, som handlede om inden for murene og uden for murene, ja, så er hospice også et fysisk sted, som knytter sig til en bestemt arkitektur og et bestemt design. Og det er interessant, når man dykker lidt ned i den viden, der findes omkring det, man kunne kalde for dødens arkitektur, eller den arkitektur, som knytter sig til end-life care, som begrebet også kaldes på engelsk, at vi ved forbløffende lidt om det, i hvert fald set fra et videnskabeligt perspektiv. Der er mange, som har holdninger til det, der er mange, som har erfaringer med det, men den videnskabelige produktion af viden inden for det her felt er relativt begrænset, og det er måske i virkeligheden det, som er både en fejl, men også et stort potentiale for den fremtid, som vi ser ind i nu. I det her oplæg vil jeg gerne dels fortælle noget omkring hospitalsarkitektur, det man også nogle gange kalder for helende arkitektur i bred forstand, give en indflyvning til det. Og så vil jeg også gerne vise jer to cases, som jeg har været med til at arbejde på, dels på en skadestue, hvor vi har arbejdet med nogle tryghedsskabende elementer, som meget godt tager tråden op fra Mette Kalsens glimrende oplæg omkring tryghed. Og sidenhen vil jeg også gerne vise jer et arbejde, som vi har lavet med venterum, hvor vi har arbejdet med, at venterummet kunne så at sige skifte funktion fra bare at være et sted, man venter, til også at være et sted, hvor man er. Altså det at være, uden at det egentlig har anden funktion end bare at være til stede i det. Men lad os allerede først prøve at se lidt på den tilgang, som vi har til arkitektur, når det handler om sundhedsbygninger, når det handler om hospitalsvæsen igennem tiden. Hvis man går en tur igennem bybilledet i de større byer, så kan man næsten se det her udspillet for øjnene af sig, fordi man møder stadigvæk den bygning, som er blevet benævnt det æstetiske hospital. Det æstetiske hospital er noget, som er opstået tilbage for en 200-300 år siden, hvor at det i høj grad handlede om arkitekternes syn på den gode hospitalsbygning. Der var måske ikke så mange lægelige hensyn, der gjorde sig gældende i den måde, man byggede bygningen på. Man havde ikke nogen stor viden om bakterier eller smitterisiko eller andet, men man havde et ideal om, at et hospital skulle være smukt, det skulle være æstetisk, og skulle måske på den måde også være med til at understrege det ophøjede i lægevidenskaben, eller som det hed på det tidspunkt, lægekunsten. Så på det tidspunkt er hospitalet noget, som er formet ud fra nogle æstetiske idealer omkring skønhed. Spoler vi tiden lidt længere frem, ja, så begynder vi at få en øget viden om smitterisiko. Vi begynder at få en øget viden om bakterier og vira osv., som resulterer i det, som man kunne kalde for det hygiejniske hospital. Og betragtet udefra er der ikke nødvendigvis så stor forskel på det æstetiske hospital og det hygiejniske hospital, men ser man dem indefra, vil man opdage en stor forskel, som hovedsageligt går på, at vi bevæger os fra flersengsstuer til stuer, hvor der er meget få patienter og måske endda enestuer. Altså vi adskiller rummene for på den måde også at adskille smitterisikoen. Det er et hensyn, som måske har ligget lidt implicit igennem en lang overrække, men som vi i de senere måneder har fået meget aktualiseret, fordi det i princippet er det samme våben, som vi har taget i brug, når det drejer sig om coronaen, altså afstand, det at holde os adskilt fra hinanden, og det kan arkitekturen og de fysiske omgivelser netop hjælpe os med. Spoler vi igen tiden lidt frem til det hospitalsideal, som måske fylder allermest i den måde, som vi forstår hospitaler på i dag, ja, så er det industrielle hospital. Et hospital og et sundhedsvæsen, som i høj grad er formet af nogle idealer, som vi også kender fra industrien, omkring specialisering, teknologi, effektivisering. Det er maskinerne, som har taget en stor rolle i det. Det er teknologien, som spiller en stor rolle i behandlingen. Og det, man måske nogle gange kan overveje i lyset af det, det er, hvor pladsen er blevet til mennesket, som måske nogle gange kan ligge lidt fjernt, når vi træder ind i de her lange gange og bygninger, som i virkeligheden måske mere er inspireret af brutalismen eller andre arkitektoniske traditioner i den retning. Spoler vi så igen tiden frem til den virkelighed, som vi møder netop nu, ja, så er det nogle nye idealer, som pludselig møder os og som har mødt os inden for de sidste måske 10, 12, 15 år, hvor vi for alvor har talt om supersygehuse og nye hospitalsbyggerier.
Der udkom en bog på et tidspunkt, som blev kaldt for Sansernes Hospital, og det er den, som også har inspireret til den fremstilling, jeg giver jer her, hvor man taler om et hospital, som i høj grad også skal tale til vores sanser, som forstår mennesket som noget andet end bare en syg krop, men som forstår mennesket holistisk, eksistentielt, åndeligt, psykologisk. Og noget af det, som man er optaget af, det er hele den tradition, som vi også kalder for helende arkitektur, altså en arkitektur, som er med til at understøtte en helingsproces, som er med til at understøtte, at vi faktisk også får det bedre, når vi træder ind i et hospital. Og det første banale eksempel på det er selvfølgelig adskillelsen i fysiske rum, altså det at undgå en smitterisiko, er jo langt hen ad vejen en arkitektur, som understøtter, at vi i hvert fald ikke får det værre ved at træde ind i et hospital, og måske forhåbentlig også får det bedre. Noget af det, man arbejder med inden for den hele arkitektur, er det med at inkludere lys og inkludere udsigt og inkludere distraktion og andre ting, som kan være med til at øge vores oplevelse af velvære eller af tryghed eller andre ting i den retning. Så den moderne hospitalsarkitektur, som jo et eller andet sted også er klangbunden, når vi taler rum til den sidste tid, bygger i høj grad på en ny tilgang til hospitalets arkitektur og til forståelsen af, hvem er mennesket som patient og som pårørende i hospitalet. Hele det her paradigme er opstået på baggrund af det, som man kunne kalde for et byggeboom inden for sundhedssektoren. Der er en amerikansk forsker, der har kaldt det for et once in a lifetime opportunity, fordi at der på verdensplan, ikke bare i Danmark, men i en lang række lande, bliver bygget hospitaler i meget stor stil i øjeblikket, og det vil sige, at vi har en unik mulighed for at forme bygninger, arkitektur og dermed også praksis, som kommer til at stå i rigtig lang tid, og som er med til at forme den måde, som vi tænker hospitaler og sundhed på. Hele arkitektur er et element i det. Arkitekturpsykologien, som jeg selv er eksponent for, er et element i det. Altså en forståelse for, at vi i vores psykologi ikke bare interagerer med hinanden som mennesker, men at vi faktisk også interagerer med de fysiske omgivelser, som vi er en del af. Og jeg tænker, at det er det, som også ses afspejlet i de undersøgelser, vi har mødt nogle gange i dagens løb, nemlig hvor mange, der ønsker at dø hjemme, og hvor relativt mange, der ønsker at dø på et hospice, fordi at begge steder er noget, som er forbundet både med et rum, en arkitektur, men også en praksis, hvor at der er nogle bestemte muligheder. Eksemplet, som vi hørte i det tidligere oplæg, er, at hjem var et sted, hvor man kunne gennemkrydse og tværs, er jo et fint eksempel på, at den arkitektur, som vi kalder hjem, også frigør os og frisætter os til at handle og tænke og føle på en bestemt måde. Meget af det her opsummeres også i det felt, som kaldes for evidensbaseret design. Og evidensbaseret design er inspireret af den evidensbaserede tilgang til medicin og videnskab. Det vil sige, at idealet er at tilgå viden og dermed også de fysiske omgivelser ud fra en tanke, som er bygget på videnskab, som er bygget på evidens. Og det vil sige, at det ikke bare er vores holdninger og vores erfaringer, men at det er samlet på en sådan måde, at vi systematisk også kan bruge det i det videre arbejde fremadrettet. Og hvis man ser lidt på den evidens, som i forvejen ligger, når det drejer sig om hospitalsbyggeri, så er det de senere år lavet en lang række undersøgelser, som peger i nogle bestemte retninger. Enestuerne er stadigvæk et vigtigt element for at undgå infektionsrisiko, for at skabe et øget privatliv. Og jeg tænker, at det præcis var det, som jeg refererede til i den indledende historie med min ven på tosengsstuen, som netop lå ved siden af en, som viste sig at være døende og døde i nattens løb. Det havde måske i hvert fald for min ven været en bedre oplevelse, om de havde ligget på en enestue og på den måde haft et privatliv, og ikke på den måde var blevet en del af hinandens både livsfortælling og dødsfortælling. Det at tilstræbe mere stille hospitaler er et råd, som jeg tror, de fleste af os vil kunne genkende og forstå, hvis vi bevæger os en lille smule i et hospitalsmiljø. Hospitaler kan meget nemt larme, og en af de ting, som det betyder, er, at det øger vores oplevelse af stress, det øger vores oplevelse af arousal, kunne man kalde det, og en helt konkret ting, som det medfører, er, at det kan reducere vores søvnkvalitet. Og en ting, som er vældig vigtig, er netop graden af søvn, i hvert fald hvis man ligger der som patient, der bliver helbredt. Og tilsvarende kan man sige, at hvis man ligger der i den sidste tid, ja, så kan stilheden og den tryghed, som er forbundet med det, også have en stor betydning for livskvaliteten i den sidste tid.
De positive distraktioner og udsigten til for eksempel natur er noget af det, som jeg skal vende tilbage til i de par cases, som jeg skal præsentere for jer lidt senere. Men jeg tror, vi alle sammen kender oplevelsen af, at det at blive mødt af et miljø, som netop ikke er klinisk, men netop hjemligt og som vi ikke forbinder med hospitaler og maskiner og teknologi, kan have en positiv betydning for vores velbefindende og for vores stressniveau. Effektive systemer for wayfinding betyder med andre ord, at det skal være nemt at finde rundt på et hospital. Har det en betydning, når vi forholder os til den sidste tid? Ja, det tror jeg, det har, og et lille konkret eksempel, som understøtter det, er en oplevelse, jeg havde på et tidspunkt, hvor jeg besøgte et hospital i arbejdsmæssigt regi, og på vej op i elevatoren træder der en kvinde ind, som tydeligvis var forvirret, hun var følelsesmæssigt påvirket, og havde meget svært ved at finde rundt i de uendelig mange knapper, som illustrerer, hvilken etage man skal op til. Vi spurgte hende om vi kunne hjælpe hende, og hun svarede, at hun havde lige fået besked om, at hendes mor var død, og hun skulle op til en bestemt afdeling for at tage afsked. Og det er jo et meget godt eksempel på, at den sidste tid i virkeligheden, eller rettere sagt rummet for den sidste tid, allerede starter, når man træder ind i en bygning, som knytter sig til behandling, eller som knytter sig til at kunne rumme den sidste tid. Der vil wayfinding betyde noget, at man faktisk ikke oven i den sorg og den påvirkning, som man i forvejen er ramt af, skal forholde sig til den besværlighed, det kan være at finde rundt i miljøet. En forbedring af lyset kan også spille en rolle, og i den her retning kan det måske lige så meget være et spørgsmål om også at tillade at dæmpe lyset og skabe den ro og de omgivelser, som også kan være med til at understøtte et fredfyldt og et behageligt og et værdigt forløb. Endelig et sidste element, som igen knytter sig til de generelle anbefalinger, er det at understøtte effektive arbejdsgange også for personalet. Og jeg tror, at personalets perspektiv, også når vi taler det at være plejer i den sidste tid, faktisk er et væsentligt aspekt i alt det her. Med den her lidt generelle introduktion, så vil jeg prøve at gå over og vise jer nogle af de mere konkrete cases, som jeg har arbejdet med. Det første, vi skal se på, er det, som vi har kaldt for den tryghedsskabende skadestue. Og baggrunden for det arbejde var et ønske på skadestuen om at skabe et rum og nogle omgivelser, som simpelthen bragte graden af stress ned hos bestemte patientgrupper. I princippet kunne man ønske, at det var hos alle, men de patientgrupper, som man først og fremmest var interesseret i, var dels børn, og derudover så var det demente. Det at behandle børn på en skadestue kan være en udfordring, fordi et barn, som i forvejen er ramt af smerte, af utryghed, af stress, kan være en meget svær patient at behandle. Og det vil sige, at stressniveauet, utrygheden, kan føre til, at det er meget vanskeligt at udføre behandlingen. Tilsvarende, hvis man taler om demente, ja, så kan vold eller på anden vis det at modsætte sig i behandling være en udfordring, som netop knytter sig til et stressniveau, som er for højt. Og derfor blev det væsentligt for os at prøve at arbejde med nogle elementer for tryghed. Noget af det, som vi tog udgangspunkt i, var en måde at forstå tryghed på, som jeg skal vende tilbage til om et øjeblik. Og det her mål om på den ene side at reducere stressniveauet og samtidig øge det, man kunne kalde for mestringen, altså oplevelsen af, at man kan takle situationen og well-beingen i situationen, altså trivslen eller velbefindende. Og der findes en tilgang til det, som kaldes for understøttende design, altså hvor at man egentlig bruger de fysiske omgivelser til at understøtte et bestemt ønske, som i den her sammenhæng for eksempel kunne være en reduktion af stressniveau og dermed i princippet måske en forøgelse af oplevelsen af tryghed eller af velbefindende. Tilgangen her består af tre forskellige aspekter, altså dels en oplevelse af kontrol, at jeg selv kan påvirke den situation og de omgivelser, som jeg befinder mig i. Jeg tror, det er et vigtigt element også at sige, at mange døende ønsker at komme hjem, fordi at noget af det, som man oplever i det hjemlige miljø, netop er en høj grad af oplevet kontrol, altså et rum, nogle omgivelser, som jeg selv kan være med til at forme, som jeg selv kan være med til at have indflydelse på. Den positive distraktion handler om, at rummet på en eller anden måde får os væk fra kun at tænke behandling eller klinisk praksis eller hvad det måtte være, men at vi kommer til at tænke på noget andet eller mindes ting eller får et rum, hvor at vi lettere kan samtale om noget. Og inde i det sidste, social support, som dybest set handler om vores måder at række ud efter andre mennesker på, i det her tilfælde selvfølgelig hovedsageligt de pårørende.
Og noget af det, som vi stødte på undervejs i forløbet her, var et interessant begreb, som man kalder for The Invisible Visitor Syndrome. Man kunne kalde det for de usynlige pårørende. Og de usynlige pårørende er det, at man har rum og rammer, som måske ikke nødvendigvis understøtter, at de pårørende er til stede. Lad os prøve at vise et konkret eksempel på det her. Det her er skadestuen, som den så ud, inden vi gik i gang, altså en konkret behandlerstue, hvor at billedet her jo er taget i sådan en ideel situation, hvor der er relativ ro og relativ rytteligt i rummet. Det, som man også får øje på, hvis man ser bagerst i rummet her, det er to besøgsstole, som på en god dag står i rummet, men lige så meget kan man risikere, at de her stole måske er udlånt til andre rum, og det vil sige, at kommer du som besøgende ind i det her rum, ja, så er der ikke nødvendigvis et sted, du kan være, og det reducerer i virkeligheden muligheden for den sociale support, som man kan give til den patient, som ligger i rummet her. Noget af det, som vi var optaget af i det her rum, var dels at reducere det kliniske udtryk. Vi havde en deltager i forsøget her, som siger, jeg føler mig som en hund ved dyrlægen, da hun kom ind i det her rum. Og så kan man selv tænke sig til, hvad der sker med en hund ved dyrlægen. Så et rum, som vi havde et ønske om, simpelthen skulle reducere graden af klinisk udtryk, og meget også gerne øge en form for tryghed. Mette Kalsen nævnte tidligere sådan businessmodel-aspektet ind i alt det her, altså hvad er business casen, hvad er ideen i at gøre det, hvorfor giver det mening at investere i det her, og man kan sige, at præcis det her tilfælde var den sådan set ret klar, fordi et højt stressniveau skaber dels en øget oplevelse af smerte hos patienten, det gør, at patienten er vanskeligere at behandle, og det gør det simpelthen vanskeligere for personalet også at agere, og kan gøre, at det bliver mere tidskrævende at håndtere den her patient. Så udover at formålet sådan set var sympatisk, så kan man sige, at der var også en ret konkret business case i det. Tryghed definerede vi måske lidt mere sådan amatøragtigt end den filosofiske tilgang, som Mette Kalsen viste for os tidligere, men i høj grad som et fravær af det ubehagelige. Altså et fravær af stress eller af angst eller af en oplevelse af den trussel, det nu kunne være at skulle under behandling i det her rum. Vi nåede også frem til, at tryghed kan forstås som noget andet end bare en oplevelse af fravær, nemlig som et fænomen i sig selv, som kunne handle om tilfredshed eller well-being eller det at cope eller mestre den situation, som man er en del af. Og endelig var der et tredje aspekt af trygheden, nemlig det, at trygheden også forstås som en sikkerhed, altså som en fravær af fejl. Det vil sige, at jeg som patient kan være nogenlunde i trygge hænder, når jeg bevæger mig ind i rummet her, i en tro på, at personalet og de procedurer, der finder sted i rummet, ikke er fejlbehæftede, men faktisk vil mig det godt. Det konkrete rum kom til at se sådan her ud. Og der er jo en lang række mellemregninger i, hvorfor vi præcis nåede frem til det her udtryk på rummet. Det er det samme rum, som I så tidligere. Det er de samme omgivelser, det er de samme vægge, det er de samme vinduer. Tidligere var vinduerne gråmaterede, og det var de, fordi at udsigten over, hvis man fritlagde vinduerne, det var udsigten ind til personalets kantine, og det var der ikke så mange, der havde et ønske om, at patienter skulle sidde og kigge derind. Det kan man godt forstå. Det vi gjorde i stedet for at gråmatere dem, det var at tage udgangspunkt i et miljø, som er kendt i hvert fald her i det nordjyske, hvor jeg kommer fra. Det er lidt svært at se på billedet her, men det er et sådan maritimt miljø. Vi er ude ved en strand, hvor der er klitter, hvor der er marhalm, hvor man kan skimte havet. Det kan man i hvert fald, hvis man besøger rummet fysisk, og faktisk også sådan kan se en snært af, jeg tror det var Skagen Fyr, som vi valgte. Og et element i det var selvfølgelig også at prøve at give rummet det, man kunne kalde for en stedslighed, altså en identitet, som knytter sig til de omgivelser, som vi befinder os i. Vi valgte at trække patienter ind, som det er måske et stort udtryk at kalde det for hjemlighed, men i hvert fald et fravær af det kliniske. Det vil sige, at det var omgivelser, som i stedet for at være hvide og fritlag de instrumenter, der var i rummet, ja, så tog vi udgangspunkt i træ som materiale. Vi tog udgangspunkt i en lampe, som måske også havde et mindre klinisk udtryk. Derudover, og det kan synes som en banal ting, men det var faktisk meget væsentligt, så installerede vi en sofa i rummet, som er lavet i et materiale, som var hygiejnemæssigt forsvarligt, og som først og fremmest gav en mulighed for, at man ikke kunne fjerne den.
Og det vil sige, at der var simpelthen et sted for de pårørende at være, et sted at lægge sig, hvis det blev en langvarig ventetid, et sted at smide rygsækken eller tasken eller hvad man havde med, som et måde, hvorpå at man i omgivelserne simpelthen kunne understøtte den sociale support, som er enormt vigtig for patienten, og som tilsvarende også, tror jeg, er vigtig i den sidste tid. Set fra en anden vinkel så rummet sådan her ud. Vi implementerede noget teknologi, som specielt for børnene kunne vise forskellige tegnefilm og sekvenser, men som derudover også kunne bruges i sådan mere behandlingsrettet øjemed, fordi man havde mulighed for at vise prøvesvar og røntgenbilleder og hvad man ville på teknologien der. Som I kan se, så kan lyset ændre sig i rummet. Det havde man som patient selv mulighed for at have en indflydelse på. Og graden af indflydelse på for eksempel lys i rummet er noget, som vi også ved fra andre rum og andre undersøgelser, har en stor betydning. Vi kender det fra sansefødestuen i Herning, som nogle af jer vil være stødt på, hvor at det netop også var kontrollen over rummet, kontrollen over at kunne påvirke for eksempel lyset, der faktisk havde en betydning for den oplevelse, som man havde i de fysiske omgivelser. Så principperne, der blev anvendt her, var principper, som i et eller andet omfang handlede om hjemlighed, eller i hvert fald tog udgangspunkt i nogle elementer, som havde et mindre klinisk udtryk, som tog udgangspunkt i en form for distraktion, eller i hvert fald, at man kunne se et sted hen, der ikke kun mindede om teknologi, om klinik, men måske også kunne føre tankerne tilbage til en oplevelse af en sommerdag på en strand, eller hvad ved jeg. Inddragelse i den måde, man kunne benytte rummet på, hvad man ville se på skærmen, eller hvordan lyset skulle være, og endelig et sted, hvor de pårørende også kunne være. Det andet rum, som jeg gerne vil vise jer, er det, som vi kaldte for fra venterum til værerum, altså et eksempel på et venterum, som i udgangspunktet, kan man sige, måske mest var kendetegnet ved en fravær på omsorg. Altså en fravær på omsorg dels over for rummet, men også en fravær på omsorg, som rummet gav til den, som var til stede i rummet. Billedet her er fra det pågældende rum, og det man kan se er, at stole og borde og møbler står placeret lidt tilfældigt. Man kan også se et lys, som har sådan et lidt violet skær, som faktisk mest havde til fordel at være gavnligt for planterne. Men lyset var faktisk et specifikt problem i det her rum, fordi vinduerne var blændet af, og det vil sige, at når man kun var omgivet af kunstigt lys, ja, så var det svært at finde ud af, om det var nat eller dag, eller hvad tid på dagen det var. Og det kan være et stort problem, hvis man skal vente i 6 eller 8 eller 12 timer i et rum som det her. I udgangspunktet, hvis man ser rummets grundplan, ja, så det cirka ud som det, vi ser her, altså et meget klassisk venterum, hvor at devisen var, hvordan kan vi have flest mennesker på så lidt plads som muligt. Så man sad på sofaer over for hinanden, og det vil sige, at man havde en naturlig øjenkontakt, også over til pårørende, som man ikke nødvendigvis havde noget at gøre med eller skulle interagere med. Der var en udgang her, eller rettere sagt, man fik øje på en udgang, men den var også blændet af, fordi at man ved nogle ændringer i omgivelserne havde lavet en ambulancegang for enden her. Så det vil sige, at der var en karuseldør, som man kunne gå ind i, men man kunne bare ikke komme ud af den. Og det at have et rum, hvor at man har en fornemmelse af, hvor man kan komme ud, men så viser det sig, at man er fanget, er i høj grad også noget, som kan være med til at påvirke det stressniveau, eller i hvert fald det oplevede niveau af trivsel, som findes i rummet. Den løsning, som vi fandt frem til, var et grundplan, som i stedet for så sådan her ud. Vi gjorde det i den her udgang, at vi i stedet for omdannede det til et lounge-miljø, som faktisk endte med at blive et miljø specifikt for børnene. Vi lavede et samarbejde med den lokale zoologiske have, og det betød, at der simpelthen var sådan en fornemmelse af et 3D-rum. Når man trådte ind i det, så kunne man se dyrene og savannen hele vejen rundt her. Det vil sige, at det blev meget tydeligt, at det altså ikke var en udgang, men et rum, der skulle bruges til noget andet, og som kunne skabe en eller anden form for distraktion. Vi prøvede at etablere nogle forskellige funktioner i rummet, hvor at der dels var det klassiske venterum, som I kan se herovre i den venstre side. Der var også nogle mere bløde omgivelser, det vil sige, hvis man skulle vente i længere tid, så kunne det være mere komfortabelt. Endelig etablerede vi et sofahjørne, som var trukket lidt væk fra den puls og støj, som ellers kunne være i gangmiljøet. Det vil sige, skulle man vente natten over, ja, så havde man faktisk mulighed for lige at smide benene op. Vi inkluderede en reol og en skærm, og vi forsøgte at indrette os på en måde, som var mere rettet som et café-lignende miljø.
Hvis vi sådan afslutningsvis skal prøve at trække tråden op på nogle af de perspektiver, jeg har givet her i forhold til, hvordan kan man skabe rum til den sidste tid, ja, så tror jeg, det er vigtigt at forstå, at det at rumme i den sidste tid er ikke blot at rumme den døende, men det er også at rumme de pårørende og rumme personalet og rumme de omgivelser, som i øvrigt er i kontakt med den døende og med den sidste tid. Formålet, når det handler om den sidste tid, kan være sværere at kvantificere, og det vil sige, at business casen i den kan være sværere at få øje på. Man bliver ikke nødvendigvis en mere effektiv patient. Til gengæld kan det være, at der er nogle ting omkring værdighed, som i stedet for kommer i spil, og som naturligt kan være sværere at sætte på formel, men som måske heller ikke skal sættes på formel, men som mere skal have en værdi i sig selv. Den udfordring, som vi har i forhold til det her felt, er, at vi har en begrænset forskningsmæssig viden inden for det. Og det vil sige, at det vi meget har brug for lige nu, er i høj grad nogle gode mennesker, som alle jer, der sidder derude, der kommer med gode idéer, viser spændende rum, som vi kan begynde at lave noget forskning på, og på den måde også få skabt noget viden og nogle idealer og nogle refleksioner, som kan bruges i andre sammenhænge. Noget af det, som måske udfordrer os, når vi tænker rum til den sidste tid, ja, det er, at formålet jo netop er bare at være. Altså man venter så at sige på livets afslutning, og det vil sige, at det er væretid mest af alt. Og vi er meget optaget af, sædvanligvis i vores liv, enten at gøre noget eller at have noget, men her er det sådan set et rum, der bare skal understøtte en væren i sig selv. Jeg tror, at det at rumme i høj grad også handler om det, som man kunne kalde for en arkitektonisk omsorg. Og vi kan tit være opmærksomme på at skabe et rum, og det har jeg også været i det her arbejde, som reducerer graden af stress eller angst eller nogle af de aspekter. Men omsorgen er måske lidt noget andet, for nogle gange kan det også være et spørgsmål om netop at kunne rumme den døendes angst eller de pårørendes angst. For i mødet med døden, ja, så er angsten måske både en legitim følelse og langt hen ad vejen også en følelse, som man skal give plads til at rumme og som man ikke bare skal fjerne sig fra. Det, som jeg har forsøgt at sætte nogle ord på her, ja, det er dels hospitalsarkitekturen og den måde, den har udviklet sig på over tiden, hvor vi kan se et stigende fokus på en forståelse af, at vi som mennesker interagerer med de fysiske omgivelser, og at de fysiske omgivelser påvirker os. Jeg har vist et par eksempler fra skadestuen og fra et ventemiljø, som har taget nogle tråde op fra det at skabe et rum, som forsøger at reducere graden af stress, og i stedet for inkludere tryghed som et element og som et mål i de fysiske omgivelser. Og det, jeg peger på til sidst her, ja, det er vigtigheden af at skabe et rum, som i bredest mulig forstand rummer både den døende, men også de mennesker og de omgivelser, som er omkring den. Afslutningsvis vil jeg tage tråden op igen fra det første citat, hvor Knausgård taler om døden mere som et kulturhistorisk fænomen. Det er, at vi gennem tiden har haft en tilbøjelighed til at gemme den væk, til at holde den ved jorden, til at holde den lidt ude af vores dagligliv og af vores syn. Og jeg tror, at hvis vi skal skabe både fysiske omgivelser, men også i bredere forstand psykologiske omgivelser, ja, så kræver det en anden form for åbenhed omkring døden som en naturlig del af livet. Ikke som noget, vi skal fjerne os fra, men som noget, vi på en eller anden måde skal forholde os til, både eksistentielt, som det allerede er blevet nævnt, men i virkeligheden også arkitektonisk, fordi at arkitekturen er den måde, som vi også former vores tanker på og vores handlinger på, vores forståelse af fænomener på, og at arkitekturen i forhold til den sidste tid i virkeligheden kan være en afgørende faktor for den måde, som vi forstår os selv og som vi forstår døden på. Nu vil jeg give lejlighed til, at man kan stille spørgsmål undervejs og kommentere, og det kan være, at det er Mikkel, der skal tage den tråd op igen. Ja, tak for et meget, meget interessant oplæg, Mads, og sikkert nogle formidlingsevner, du har. Jeg tror lige, vi kan godt lige finde tid til nogle enkelte spørgsmål. Jeg tænker, der sikkert ligger nogen og ulmer derude. Ellers så har jeg faktisk også lagt den her aha-slide op, så man kan lige gå ind og give sit svar på den. Også spørgsmålet lyder derinde, hvilke elementer af oplægget vedrørende de fysiske rammer vil du helst arbejde videre med? Så det må man gerne gå ind og gøre, og så kommer vi egentlig videre til det næste lige om lidt, hvor at Peter Astrup vil følge op. Men vi har lige et enkelt spørgsmål til dig her, Mads. Hvad er prisen
for sådan en flot behandlerstue. Kan du sige noget om det? Ja, det kan jeg godt, og nu lyder jeg helt politisk ved at sige, at jeg glæder mig over netop at få det spørgsmål. Og det skyldes selvfølgelig, at prisen i virkeligheden er todelt. Altså, der var en masse teknologi i det her rum, som var det dyre element. Det er dyrt at lave en stor skærm. Det er dyrt at lave et lys, der kan styres. Det er ikke særlig dyrt at indrette sig på en måde, som gemmer nogle af de kliniske indtryk væk. Det var ikke dyrt at lave en bagvæg, som var af træ og som skjulte instrumenterne. Det var ikke dyrt at lave en sofa, og man kan sige, at på den måde, så er der mange af de her elementer, som faktisk ikke er særlig omkostningskrævende, men som måske mest handler om, at vi skal tænke rum på en anden måde. Jeg kan ikke huske det eksakte budget på det, men jeg kan se, at det er Janne, der stiller spørgsmålet. Du er velkommen til at sende mig en mail. Jeg vil gerne finde budgettet på det, fordi jeg ved, at det er tilgængeligt, fordi det også er et rum, som har været spændende og været prototypisk for andre, så prisoverslaget på det findes. Tak for det, Mads. Jeg tænker lige, at vi kan nå et spørgsmål mere, inden vi hopper videre i programmet. Det er Janne, en anden Janne, der skriver meget spændende. Har du en faglig holdning til farvevalg? Hvordan påvirker farver vores velbefindende? Farvevalg er måske noget af det, som der findes flest holdninger til og mindst viden om. Vi kender det mest interessante eksempel på farvevalg på Herlev Hospital, hvor man har indrettet sig med forskellige farver på stuerne. Vi ved forbløffende lidt om, hvad farver gør ved os. Det, som vi ved fra den evidensbaserede tilgang til hospitalsarkitekturen, det er, at farvernes betydning kan have en rolle i forhold til, hvordan vi vurderer patientens hudkulør. Og det kan være enormt afgørende for personalets måde at skønne patienten på, altså hvor alvorligt syg er patienten. Så på den måde kan farver spille ind i den måde, som vi ser hinanden på. Det samme kan lys, det er noget af det, vi ved rigtig meget om. Men i forhold til, hvilke farver, der ellers er gode, må vi sige, at vi ved forbløffende lidt om det. Jeg har stødt på rigtig meget arkitektur, også i forhold til hospice design, som har holdninger til det, og det er jeg sikker på, at rigtig mange af jer har. Men videnskabeligt set er vi nødt til at sige, at det ved vi simpelthen forbløffende lidt om. Tak for det, Mads. Peter har lige et sidste spørgsmål, og så tror jeg, vi går videre derefter. Hvor langt kommer man med blot akustisk regulering? Altså akustisk regulering i den her sammenhæng vil jo typisk handle om at begrænse mængden af støj. Og det er faktisk noget, som spiller en vældig stor rolle. Vores sanseapparat og vores stressniveau er enormt påvirkeligt af støj. Så alene det at reducere graden af støj er faktisk noget, som har en stor betydning. Jeg ved sågar, at der er virksomheder, som har beskæftiget sig med at lave hospitalsmøbler, som er mindre støjende. Altså i stedet for at lave borde, som er lavet af stål, som hele tiden larmer, når man lægger ting derpå, så kan man få borde, der er lavet af et materiale, som er mere lyddæmpende. Så det er faktisk noget, som har en stor betydning, og som måske nogle gange er et overset aspekt i alt det her. Tusind tak for dit oplæg, Mads. Jeg